Det er der blevet tid til Kulturmagasinet på Sydfyn TV. I de seneste uger har vi beskæftiget os med den store Skarøfestival. Det vil vi også gøre i denne her uge, og I skal blandt andet i denne her udsendelse, der skal I møde musikere, publikummer og også arrangører. Så hermed siger vi velkommen til. Her på festpladsen har jeg nu fundet Claus Hansen, direktør ved Film Fyn, og Line Barfod, teknik- og miljøborgmester i Københavns Kommune. Og da jeg fik øje på jer, så kom jeg til at tænke, hvordan kan det være, jeg ser jer på Skarøfestivalen? Fordi det er et fantastisk sted at være, og vi har kommet her hvert år siden 2014, sammen med familie og venner for at nyde den fantastisk gode stemning her og god musik. Og var der ikke noget med, at det var helt specielt måde, jeg også kom over på? Jo, men det startede jo med, at udover det startede med, at jeg i 2003 blev formand for Film Fyn, og sidenhen er blevet direktør. Men så omkring da jeg blev 50, der købte jeg en båd, fordi jeg skulle ikke have en motorcykel, jeg skulle have en båd. Og så den første år, vi var ude at sejle, så landede vi hernede på Skarø og fandt ud af, at det var da helt fantastisk. Og ved den efterfølgende store familiejulefrokost, så rejste vi os op og sagde, prøv at høre, vi har fundet en ø, der hedder Skarø, og vi har fundet noget, der hedder Skarø Festival, og der er noget super god musik. Hvem vil med? Og der var altså 35, der rakte hånden op der efter den tredje snaps. Så the rest is history, forstået på den måde, at vi har været mellem 20 og 35, 40 af vores familie og venner på Skarø siden. Og så købte vi et hus. Fordi festivalen lå her på Skarø. Så, og nogle af os er blevet lidt for gamle til at ligge i telt og sådan, ikke? Så var det rart at have et sted, hvor at, man kunne sove, og man kunne lave noget god mad og så videre. Det var før, der begyndte at være mad på festivalen. Og Line, var du med, Claus, i dag lige med det samme? Det var jeg, i den grad. Så, og især da vi fandt huset her på Skarø, som har den mest fantastiske udsigt ud over vandet. Men hvad er det, Skarø kan? Jamen, Skarø kan mange ting. Altså, uden for festivalen, så kommer vi jo herover, og så er der jo dels nogle utroligt søde mennesker, der bor her. Der er en masse aktiviteter. Der er sommersild, der er ikke mindst Skarøis. Der er nogle folk mødes. Man møder dem allerede, når man sætter sig ind på færgen sådan, og siger, nå, Claus, hvornår skal Film Fyn lave film over på Skarø? Og sådan, ikke? Altså... og så er der ro herovre. Altså, vi lever begge to et meget aktivt liv, mildest talt. Vi er begge to lidt småstressede sådan i dagligdagen. Så kom herover og bare lave ingenting og kigge ud over vandet, møde folk nede på Skarøis eller på sommersind. Det er simpelthen så fantastisk. Og så deler vi jo huset med andre fra familie og venner, og vores børn og børnebørn kan også godt lide at komme her, så det gør jo også, at det bliver et rigtig godt sted at være og slappe af sammen. Bruger I meget tid om sommeren her? Vi bruger en del tid her. Og hvad om så selve festivalen? Hvad siger I om den? Jamen, jeg synes jo, det er fantastisk at have en festival, som både har den der vildt gode musik, og hvor at der er en rigtig god stemning, og man kan sidde i vinteltet og drikke en rigtig god vin, og så samtidig være helt tæt på musikken og høre den. Og man kan være, altså nogle gange er vi jo fire generationer her sammen, som alle sammen nyder at være her. Og så har vi jo haft en oplevelse af en af de første år, noget af det, vi snakkede om, det var, jamen så lagde folk bare deres telefoner til opladning, og den blev bare liggende. Og jeg tror, der er en afgørende forskel på den love-in, som Skarø Festival er, og så de store festivaler, som har nogle andre kvaliteter, men det her er stille og roligt afslappet. Men vi ved jo, at I har haft et travlt arbejdsliv igennem mange år, så det er vel også ligesom en følelse af, når man kommer herover. Så kan man sænke skuldrene. I den grad, altså allerede når man tager turen herned, først fra Nyborg ned til Svendborg, og så med færgen over, man får virkelig meget mere ro på med det samme. Og herover er der jo, ikke lige nu, hvor der er festival, men ellers fuldstændig stille, ikke? Og også under festivalen er her jo meget afslappet. Og hvordan har I det så med at være forholdsvis få mennesker på Skarø, når I er herovre, og så lige pludselig, så fremler det ind med mennesker, 1.500 mennesker til festival? Jeg tror, det er vigtigt, at dem, der er fast på Skarø, de synes, det er godt. Altså, at vi, som kommer her trods alt en gang imellem, regelmæssigt, men en gang imellem, synes, det er en fornøjelse, så synes jeg, det er vigtigt, at dem, der bor fast herovre, de er glade for det. Og det er de. Det er mit klare indtryk, at det er de. Så
Så det, at man har 3 dage om året, hvor at, eller 4 dage om året, hvor at der kommer 1.500 mennesker, altså på det overordnede plan kan vi jo se, at ølivet får en større og større tiltrækning på den almene befolkning. Der sker noget over på Drejø, der sker en masse på Ærø, på Strynø sker der meget, på Lyø, på Avernakø. Der er kommet en eller anden revival, eller hvad man kan sige, et behov for, at folk de kommer over på øerne og får slappet lidt af. Og det forudsætter, at de lokale, dem der bor på øerne, de er med på det. Og det er vel også en dejlig hverdag og dejlig kombination af, at I bor i København, Sydfyn, og så jeres underhold, Skarø. Det er rigtig godt at have den kombination, så man kan give den fuld kraft på arbejdslivet til hverdag, og så kan man komme herover og slappe af og nyde livet, og nyde den her dejlige ø, Skarø i, som jo også er en væsentlig kvalitet ved øen her, og også de gode mennesker, der er herovre. Skal vi så se jer både bosat og til festival her på Skarø i mange år fremover? Altså nu har vi børn og børnebørn, som er københavnere, og de siger jo til mig, da jeg fik jobbet på Fyn Fyn, sagde de, at der er jo altså kun 2 timers kørsel frem og tilbage, så det går nok. Vi er langt fra pensionsalderen, så hvad vi gør til pensionsalderen, det ved vi ikke endnu. Så, men det er klart, at vi har en forankring på det fynske, og det vil vi også have ude i fremtiden. Og her til sidst, Line, I kigger vel også på musikprogrammet, eller er det ikke så vigtigt? Ja, selvfølgelig kigger vi også på musikprogrammet, men det er altid godt. Så det væsentlige, det er den gode stemning her, og så får man nogle gode musikoplevelser, både med nogle af dem, man kender, men nogle gange også noget, som man ikke kendte i forvejen, og så bliver positivt overrasket over. I skal have god festival her på Skarø, og tak for snakken. Tak i lige måde. Vi har nu fanget 2 medlemmer fra gruppen Danser med Piger. Det er Daniel Way, og det er Oscar Ringgaard. Og det er jo lige før, I skal op og optræde her på Skarø Festivalen. Hvordan har man det? Man glæder sig da. Det bliver dejligt. Er det ikke første show, vi har på en ø? Ja, det er vores første ø-job. Ja. Det glæder vi os til. Ja, det er specielt, synes jeg. Det er rigtig hyggeligt, og solen begynder at skinne, og det kunne ikke være bedre. Men Danser med Piger, I er jo lige kommet frem inden for de sidste par år. Altså, er det en ny gruppe, eller har det stået på længe, Danser med Piger? Det er, altså, kan man sige, bandet er det samme, som det altid har været. Danser med Piger er bare, eller ikke bare, det er et nyt projekt, der vil frem i livet, og vi vil gerne spille en masse musik for alle mulige mennesker, og holde en fest med folk, og det er det, som Danser med Piger står for. Så det er det, der ligesom er skubbet. På den måde, vi har altid spillet sammen, kendt hinanden, siden vi var 5-6 år gamle. Så vi har altid på en eller anden måde haft den her musik sammen på kryds og tværs af klasser til at starte med. Og så i små ballebands. Og så nu er det så Danser med Piger-projektet, vi er i gang med nu. Ja. Men hvornår begynder jeg sådan at tænke, nu skal vi være lidt mere prof? Ja, det gik. I løbet af gymnasiet, så begynder vi i hvert fald at skrive vores egne sange, mens vi går i gymnasiet. Og så tror jeg, at vores første rigtige nummer begynder sådan at falde på plads der i 2018-19 stykker. Ja, man kan sige, at processen er jo den der med, at man kan sige, det er jo derfor, det er svært at sige, hvornår skal vi være prof, fordi det er jo, vi laver jo bare musik, det er vores hobbyprojekt, og hobbyen stoppede bare aldrig. Nej. Og så tror jeg, på et tidspunkt, så var vi sådan lidt, vi lavede en masse musik, men vi var sådan, vi ville sgu egentlig gerne længere frem. Altså, vi ville gerne lave noget musik, som fik folk til at danse. Og det begyndte vi så på, og så vi bare ramt den hver gang, vi lavede musik. Så hver gang vi lavede et nyt nummer, så får det den der dansefornemmelse. Om det er et stille nummer, eller et hvad kan man sige, et lidt hurtigere optempo nummer, så føler vi stadig, at man kan danse til det. Og det er derfor, vi hedder Danser med Piger. Men hvordan har det været så, det her med at lave en debutsingle i 21, lave en EP i 22, og også gjort det her i 23? Hvordan er det? Og så lige pludselig blive kendt. Det er ret surrealistisk på en eller anden måde. Altså, jeg ved ikke lige, om vi føler os kendte, men i hvert fald, vi kan godt mærke, at det er gået sindssygt godt, og vi er totalt taknemmelige for, at folk har taget så godt imod det. Det hele har jo kun været, fordi vi selv har det så mega fedt sammen, når vi laver musikken, og at andre også kan lide det. Det er ret stort, og så får man lov til at spille alle mulige steder, hvilket... Det er jo nogle af de ting, vi har gået og drømt om
Man kan sige, det er jo den perfekte forløsning på noget, man har brugt så meget tid på. Ja. At man har været så mange timer i studiet, så mange timer i øvelokalet, og man har startet med at spille for måske 50 mennesker, og nu hedder den altså flere tusind mennesker, ikke? Og det, så det er jo bare en forløsning af alt det arbejde, vi har lavet, siden vi var små, ikke? Ja. Og det er vel rigtig godt for jer, for jeg fornemmer, at I er kammerater alle fem i gruppen. I har et godt kammeratskab, så I dyrker kammeratskabet samtidig med, at I kan dyrke jeres hobby, musik. Lige præcis. Det er jo ligesom, der er jo ikke nogen fodboldspillere, der... Det er de færreste fodboldspillere, der får lov til at spille med deres bedste venner, ikke? Ja. Så det er jo bare en gave. Det er vildt skønt. Men det er jo også derfor, vi spiller sammen, og det er jo derfor, jeg tror også, det er derfor, vi laver den musik, som heldigvis mange godt kan lide. Ja. Jamen, det er, fordi vi er jo så gode venner, så det er... Det afspejler sig i musikken, tror jeg, på en eller anden måde. Ja. Og nu har jeg så lavet single og to EP'er. Hvad skal vi forvente af jer de kommende år? Altså, en masse nyt. Altså, vi nyder stadigvæk at lave en masse musik, så det er det, vi... Udover at vi spiller rundt i Danmark her i løbet af sommeren, så er vi hele tiden i gang med at lave nyt, så forhåbentlig kommer der snart noget nyt. Man kan sige, alt det, vi laver, det kommer meget an. Det kommer meget af, hvordan vi har det. Jeg tror faktisk ærligt talt ikke, at der er en eneste udgivelse, som sådan har været planlagt i lang tid. Det kommer ligesom, når vi føler for det. Ja, og så kommer det også tit i takt med, at vi spiller nogle store koncerter. Vi spiller Store Vega her til oktober, og Store Train, eller Train, ja. Også i oktober. Så der kan det måske godt være, der kommer noget der. Men hvordan kommer inspirationen? Nu tager vi for eksempel her, næste uge, så tager vi til Sverige, op i Anders' pianistens ødegård. Og så tror jeg lidt, det er noget med at være lidt ude i naturen, og bare være os fem samlet og drikke nogle øl, og så prøve at have det skide skægt, og så plejer det at komme af sig selv. Altså, det, jeg ved ikke... Altså, hvis man tager et eksempel, vores nummer Danse med Piger, nå, ja. Den blev lavet, fordi at vi bare havde det helt vildt godt. Vi følte, at alt kørte på skinner. Vi havde lavet kemikalier, som vi var rigtig glade for. Og rigtig mange tog godt imod. Så det sker typisk i takt med, at det går godt, og vi har haft nogle gode oplevelser. Ja. Så er det også lettere at skrive noget nyt. Fordi, hey, nu har vi spillet en hel sommer snart for rigtig, rigtig mange mennesker. Jamen, så er det også nemmere at gå i studiet og så sige, hvad skal de have næste gang? Agtigt. Generelt så afspejler ens humør og hvad man render rundt og laver, det afspejler, bliver jo afspejlet på en eller anden måde i musikken. Mm. Om det man har det pisse genialt, eller man har det lidt dårligt, eller hvad det nu er. Ja, og når vi får børn, så er det kærlighedssang, ikke? Ja. Det er sådan, det typisk er. Men I skal på scenen, hvordan har I det sådan umiddelbart, før I skal op og optræde? Sige, er det ikke mest, jeg glæder mig. Jeg tror, at der er jo altid en lille smule spændthed, men i dag, det tror jeg bliver rigtig... Ren hygge. Det der jo også er, det er, at vi har stået voldsomt tidligt op for at nå den der flave klokken 8. Så vi kørte fra København klokken 5:30. Jeg var vågnede 4:30. Præcis. Nej, halv fem. Ja, lige præcis. Så det er jo, og det er jo sådan en, det kan jeg godt lide, fordi så kan man lige, så sådan lægge om morgenen, og så kan man lige gøre sig klar, og så op og spille, ikke? Det er en perfekt måde at stå op på. Jeg er lidt træt, jeg skal lige have mig en sodavand, så kører vi. I må have en god dag på Skarøy. Tusind tak. Oh, I can't dance without you.
Julia Loftlund, du er indehaver af Café Sommersild her på Skarø. Hvordan er det at være her, når der lige pludselig kommer 1.500 mennesker over på jeres lille ø til festival? Så er det meget anderledes end om vinteren. Men vi er jo forberedt på det. Vi har haft festival i mange år herovre. Så vi har faktisk sådan, vi er vant til det, vi kender rutinerne og har setup'et. Men det er noget af en kontrast til, at om vinteren, så er der mig og min mand, og vi bor det i vores hjem, og lige pludselig, så er der bare folk overalt, og det er lige fra inde i maskinhallen til i vores have, og det er overalt. Men vi kender det hver år, og folk er enormt søde, og vi tager det helt cool. Glæder man sig til festivalen? Det gør vi, men det er også på den tid af året, hvor vi har haft sindssygt travlt. Så det er sådan lige nu, vi finder vores sidste kræfter frem, faktisk fordi vi har haft travlt siden 1. maj. Så vi glæder os til det, fordi det giver også lige en ekstra spark til omsætningen. Men så glæder vi os også til efter festivalen lige holde 2 dage fri, inden det går løs igen indtil 1. oktober. Så, ja. Og hvad er det for et publikum, som kommer til festival? Ved du hvad, det er meget blandet. Det er børnefamilier, det er unge, det er ældre. Det er bare sådan en god blanding. Og det gør også, at der er sådan en rar stemning her. Så nu ved jeg ikke, jeg har ikke tid til at være på festivalpladsen, så jeg ved ikke, de fleste ligger deroppe i teltet, men dem vi har her, kan jeg se, det er rolige folk, og som nyder bare også at komme på ø-tur. Jeg tror, de kombinerer musik med ø-ferie. Ja, og I har også campingplads til brug her til festival? Ja, vi har en teltplads. Det er ikke til campingvogn, det er til teltet. Og vi har shelters, og vi leger hytter ud. Mm. Og hvordan er det så, når det hele det står på den her weekend? Så har der været travlhed i Café Sommersild. Ja, det er der. Der er travl i køkkenet, der er travl i caféen, og jeg forsøger at holde fast i alle tøjler og lave logistik. Og ja, jeg har 11 folk ansat, og vi bor alle sammen inde i huset, så vi er sådan en stor familie, der skal arbejde sammen og bo sammen og have det sjovt sammen. Det gør vi hver år, og der er mange genganger, så de kender også til hele menageriet her. Men er det en stor forandring i forhold til den almindelige sommer, hvor der ikke er festival? Nej, altså fordi det er vi er vant til det. Vi laver lidt mere mad og indretter vores spisetider efter, hvad der er på programmet af koncerter deroppe. Men ellers så kører vi. Vi holder fast i vores koncept. Vi laver ikke om på vores menuer, og vi kører meget tro mod det, vi er, fordi så kan vi noget andet, end de kan servere af mad på festivalen. Så vi holder bare fast i vores koncept. Og hvad er så overordnet koncept? Jamen, vores overordnet koncept det er, at jeg har røgeri, vi ryger fisk og masser af rejer. Jeg har en stor åben bålgrill, der griller vi lammekød. Så den står på fisk og lam, og vi laver vores frokosttallerkener, som er vores eget charcuterie og vores eget røde fisk og vores eget sylt. Vi laver alting selv. Så det gør vi. Vi laver ikke noget hurtigt, og fordi det er festival. Vi holder os til det, vi plejer at gøre. Altså, jeg fornemmer, at det kræver stor forberedelse, inden I går ind i en sommer og op mod festivalen. Ja, det gør det også. Men kokken og køkkenassistenten og mig, vi holder med hver dag, og vi har vores to-do-lister, og vi synkroniserer og ja, arbejder os igennem det. Der skal lidt flere mængder mad ind for at få mere ud, men det er det samme type mad, vi laver, og det, vi laver det, vi er gode til. I tog beslutninger at komme til Skarø i år 2000. Hvorfor? Ja. Altså, det er jo mange år siden, men vi så lige kort. Så var det, at vi boede i bofællesskab i Odense og fik barn nummer 3, og det blev for småt. Og min mand kommer fra landet, og vi gerne på en gård og bo og have jord og drive jord. Og jeg er jordmor i Odense og kunne godt tænke mig at være på et mindre fødested, så jeg tænkte, der skal jeg, det var Svendborg. Og vi vil gerne bo på en gård ved noget vand, fordi der er så meget vand rundt om Fyn, så hvorfor bo midt på Fyn? Og det havde vi svært ved som lille børnefamilie at købe over på Fyns siden. Og så jeg bare tilfældigt, der noget til salg herovre. Hvad er Skarø, hvor langt ligger det fra Svendborg? Og så tog vi herover med en færge 3:15, og så tog vi hjem 4:30. Og dagen efter tog vi på Langelandsfestival, og så købte vi den ejendom her fra en telefonboks i Trankær. Og så overtog vi 1. oktober og flyttede ind 1. november. Så det var ikke nogen overvejelse om drømmen om en ø. Det var
drømmen om jord, altså landbrug, og jeg kunne arbejde i Svendborg, og vi ville gerne bo tæt på vandet. Så café, det var slet ikke i billedet. Hvornår kommer det ind i billedet så? Jamen det gjorde det så, fordi der stod en pølsevogn her. I gamle dage, der for mange år siden, var der Skarøgrillen. Der var pølsemix og grillkyllinger. Og altså, så tænkte jeg, okay, skulle man bare slå klappen op og så se, hvad der sker. Og så væltede det bare ind med folk, fordi der var vant til, at folk kunne sejle herover for grillkyllinger og pølser. Men det blev jeg hurtigt træt af at stå og servere. Så det afskaffede jeg, og så købte jeg et røgeri og lærte at ryge fisk, for jeg tænkte, det er da oplagt, når man bor på en ø, at det skal være sådan lidt maritimt. Og så er det bare, det ene har taget det andet. Og det her koncept, som det kører lige nu, er fra 2016. Fordi så investerede vi i en besætning af naturpleje får og satte en vædder på, og så fik vi pludselig vores eget lammekød. Og det har så skærpet konceptet omkring, at vi laver naturpleje, vi serverer vores eget kød, vi sælger lammeskind, vi sidder på det, og folk kan gå ind og klappe dyrene. Så lige pludselig giver det en helt anden mening at have stedet her. At vi selv producerer vores charcuterie og vores, det, vi griller, det, vi putter i vores. I aften skal vi have pult lambøger. Altså, ja. Hvordan har det været at komme som jordemor i Odense og bo i en storby, og så lige pludselig vende helt op og ned på det, og så bo på Skarø? Det er mange år siden. Det er ikke. Altså, jeg er ikke sådan en, der ser problemer. Jeg har bare taget det, som det er kommet. Og så elsker jeg naturen. Jeg tror, jeg er her, fordi at naturen er så foranderlig herovre hver dag. Så det er det, der holder mig her. Jeg er bypige, men jeg har lært, at naturen det er kæmpe værdi for mig. Men I er jo lukket i vinterhalvåret. Ja. Hvordan er det at være her om vinteren? Det er fedt. Hvorfor? Jamen det er, fordi der er ikke nogen mennesker. Altså, vi kan godt holde til at have rigtig mange mennesker omkring os fra maj til oktober. Men det, vi har også brug for at slappe af og finde kræfter igen og bare mærke hinanden. Og, altså, vi kan godt lide det der med, at så er der gang i den, og så er der helt fred og ro. Jeg elsker, når den sidste færge er sejlet, og man ikke kan komme ind til fastlandet. Ja, altså, det er kontrasten, og det er også det, der holder os i gang. Det er, at vi har ikke... Altså, vores hverdag er også meget foranderlig, og det er den også hen over vintertiden. Så gør vi noget andet, end vi gør om sommeren. I bor 20-25 mennesker her på øen. Har I noget fællesskab? Ja, det har vi. Vi hjælper hinanden med lån og maskiner, og vi hjælper hinanden. Men jeg prioriterer mine venner og min familie altså om vinteren. Om sommeren har jeg ikke meget tid til fællesskab med andet end de 11-12 mennesker, der bor i mit hus, der arbejder her. Og om vinteren, det er også farmor, så skal jeg også til København og se mit barnebarn, jeg skal se mine børn og svigerbørn og se alle mine venner. Så det at komme ud og være kulturel og høre musik, så jeg bor her og passer mine dyr om vinteren, men jeg er også i Svendborg, så det prioriterer jeg også. Så mit største netværk er ikke her, men øen er dybt i mit hjerte. Ja. Og lige nu ser vi midt i Skarvefestivalen, og vi hører Allan Olsen langt ude i baggrunden her ved din café Sommersild. Får du slet ikke tid til at komme op på pladsen og se, hvad der foregår? Det gør jeg måske lørdag aften. Ja, ikke før. Jeg synes, der er mange tråde, vi skal holde fast i, og en logistik, der skal gå op, og masser af mad, der skal laves. Og vi er udsolgt på mad, altså på booking, og i morgen, vi kan ikke tage flere ind til aftengrill, og jamen, jeg skal bare levere. Men det må også være hyggeligt for dig og for jeres medarbejdere at se lige udenfor jeres café. Der vandrer det med massevis af mennesker frem og tilbage døgnet rundt. Ja, jamen, det er også ret fedt. Og alle vores medarbejdere har faktisk fået et armbånd, så de kan komme ind og høre musik. Og vi lukker jo efter aftensmaden tidligt, fordi så går de store navne på der kl. 19, så de, alle de unge mennesker også kan komme op og høre lidt musik. Men chefen er ikke fri? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Jeg bevæger mig ned på campingpladsen, og her finder jeg Claes Stanley og Mio Ort fra Vindeby i Svendborg. Og hvorfor finder jeg her på campingpladsen på Skarø?
Jamen det er fordi, at vi har været her et par gange bare med en endags billet, og synes egentlig, det var super hyggeligt at være med i fællesskabet lidt her også. Der er nogle gode navne. Det er hyggeligt. Folk har godt humør, og det er meget, meget afslappet at være her. Så det er altså festivalen, der trækker? Ja, det er det. Festivalen er årsagen til, vi kommer, men det er roen. Altså en festival med ro på. Og I siger, at I var her en dag første gang. Var det så, da I tog herfra for første gang, da I var der den ene dag, at nu skulle vi næste år være alle tre dage? Var det sådan, I tænkte? Altså, vi snakkede lidt om det, og så, da det så nærmede sig, så blev vi enige om med vores venner, at det skulle vi da prøve. Ja. Der er jo ikke ret langt til Svendborg. Hvorfor blive her og overnatte, eller det er også livet? Ja, det er jo en lille miniferie. Altså, stilheden og muligheden for at gå nogle ture og sådan roen hård, det kan vi godt lide. Så det er ikke bare musik. Altså, I er også ude og nyde naturen og sidder og hygger her på campingpladsen. Ja, absolut. Og øen er ikke større, man kan nå den rundt. Og hvordan er det så, ligesom man genkender vel nogen fra tidligere år, og så er der mange nye der ansigter? Ja, altså min datter, hun har allerede genkendt en, hun legede med sidste år. Der er mange nye ansigter, og der er jo også folk andre steder fra, men så ser vi lige vores gamle naboer, og så møder jeg en fra mit ridested. Og, altså, det er lidt hyggeligt. Nå, du er her også, og... Ja, alle har jo den her afslappede stemning og godt humør og får måske et glas rødvin og bare det, man kan have ungerne med og bare slippe dem løse også. Det er super dejligt. Og man fornemmer også, når man går herover, at dem, jeg har interviewet, de falder meget ned. Der er ikke tempo på. Man slapper af. Ja, absolut. Det er derfor, jeg kommer. Og så selvfølgelig også familien. Er det mere musikken for dit vedkommende? Ja, det er det. Jeg er meget musikinteresseret. Jeg har så hørt meget af det før, men det er også hyggen, det der med at sidde og høre musikken, og der er noget fest, og min pige, hun elsker også at danse, og jeg kommer også for musikken. Jeg kunne godt tænke mig, at der var nogle gode navne imellem, altså, som interesserer mig. Men selvfølgelig, hvis der er en dag, hvor det ikke er helt mit program, jamen, så er det jo stadigvæk hyggen med vennerne, og det, der sker rundt omkring, og kulturen på øen også. Ja. Så Harske Hubi, han fik da så et gang i festen i går aften i hvert fald. Det gjorde han. Ellers, hvad er det for noget musik, du går efter? Jamen, jeg hører sådan set alt. Det skal bare... ja, det kan enten være festligt, det kan også være roligt. Det skal bare være noget, der rører mig. Ja. Hvis der ikke var Skarvefestival, havde I så kendt øen? Ja, vi har nok kendt øen, fordi vi bor så tæt på. Men om vi havde taget herover, det tror jeg faktisk ikke, vi havde. Men nej, det tror jeg ikke. Altså måske på en sommerferie, vi var taget herover, men ikke sådan fast hvert år, det tror jeg ikke. Og dermed nåede vi til vejs ende med Kulturmagasinet her fra Skarvefestivalen. Og i næste uge, der kommer fjerde og sidste del fra denne pragtfulde festival på Skarø. Tak herfra og på gensyn.